Hej, mit navn er Søren, og jeg kommer fra Napoleon. I dag skal jeg fortælle jer omkring vores Prestige Pro 500, som er en af de lækreste grill, vi har i vores sortiment. Grillen har fire brænder, det vil sige, at du har masser af mulighed for at lave indirekte, direkte grillning. Der er en masse feature på den her grill, som jeg lige skal prøve at guide jer igennem. Og grillen her, den størrelse grillen har, hedder 500, og det betyder, at den har 500 kvadrattommer grillareal. Men gå ind på vores hjemmeside for lige at kontrollere, hvor stort det er i centimeter i forhold til, hvordan det passer hjemme hos dig. Derudover så har grillen sådan en feature, at vi har lys i knapperne. Og lys i knapperne er selvfølgelig til, når der er mørkt udenfor, det giver sig selv. Men den har også den her lille detalje, at når jeg så drejer på knappen og tænder for grillen, ja, så ændrer de sig til rød. Og det, der er meningen her, det er jo så, at hvis man for eksempel har gæster, vi har lige været ude og hente det mad, der skal ind og serveres, så brænder vi lige grillen af, men vi kommer til at glemme den, og lige pludselig kigger man ud af vinduet, og så kan man se, at nogle af knapperne, de er røde, og det indikerer jo så, at vi har glemt at slukke for gassen, og så kan man lige løbe ud og få slukket for den. Derudover så har vi lys nede i skabet hernede, så når der er mørkt, så får jeg også mulighed for at kan se, hvad jeg har af ting og sager inde i skabet. På skabslågerne har vi selvfølgelig soft close, så man skubber bare skabslågerne i, og så lukker de selv. Ind i grillen har jeg to lamper her, og det er rimelig praktisk i forhold til den mørke tid i Danmark. Og så når jeg kommer ud til grillen, jamen så kan jeg bare tænde for strømmen. Den skal for øvrigt have 230 volt, så det er ikke noget med, at der er nogle batterier, man skal gå og holde øje med. Men det er i stedet for, at man har ekstern lys på, så har jeg altså lyset, hvor jeg skal bruge det netop nede i grillen her. Grillen er lavet med 304-stål i alt, hvad der er af rustfri stål på den her grill. Og det rustfri stål, eller 304-stål, det betyder, at den legering, der er der på, det er mere modstandsdygtig over for rust, end det, man traditionelt bygger grill i. Resten her, de er lavet i 9,5 mm, og de er jo rigtig kraftige. Og når vi har snakket om riste i rustfri stål, så det er nemt at vedligeholde. Det griller altså rimelig godt i forhold til nogen, de har det her med, at det skal være støbejern. Men jeg har altså erfaring med, at det er nemt at gå rent, og det holder i rigtig mange år. Vores støbejern er godt at grille på, men det skal også vedligeholdes noget mere. Hvis vi kigger lidt længere ned i grillen, så har jeg mine searplates hernede. Og det er jo dem, der fremprovokerer den grillede smag ved, at brænderen de sidder herunder. Og når de her de bliver varme, og der drøber fedt og saft hernede på, så kommer den her lækre grillsmag. De er også lavet i 304-stål, som resten af det rustfrie. Der er 5 års garanti på gennemtæring af rust på dem her. Og kigger jeg ned på brænderrøret hernede, så er der 10 års garanti på gennemtæring af rust på brænderrøret. Det kræver dog, at man vedligeholder det cirka hver halv år, og det tager ikke ret lang tid at vedligeholde det. Men kig i manualen, eller kig på vores tips og tricks, hvordan man lige vedligeholder brænderrøren her i. Udover mine searplates her i, og min brænderør og min rest, så vil jeg gerne lige vise den her varmehylde her. Prøv at se et kæmpe grillareal, man får heroppe. Der kan altså stå en masse bakke kartofler heroppe. Jeg har masser af plads til at have flyet liggende heroppe osv. Meget praktisk grillareal. Og det er selvfølgelig også lavet i 304-stål, hvor at de fleste andre grill, man ser på markedet, der er det lavet i noget forniklet stål. Kigger jeg lige herinde under her, så har jeg vores indforrede bagbrænder, og der ligger simpelthen et brænderør herinde bagved, der varmer hele det her lame op. Og det gør altså, at jeg får en rigtig god strålevarme over til det her, for eksempel kører på mit rotisseri. Det kræver dog, at når man bruger bagbrænderen her, så har man ikke den her rist på, fordi den strålevarme, der kommer herud, den kan altså skade risten heroppe. Men det giver også lidt sig selv, fordi hvis jeg bruger den indforrede bagbrænder, så vil det oftest være sammen med rotisseriet. Og en rigtig god detalje på den her grill, det er, at hvis jeg monterer rotisseriet herpå, så kan jeg faktisk have mit mad, i de fleste tilfælde i hvert fald, have mit mad eller min kurv til at køre på rotisseriet, uden at jeg fjerner resten. Det synes jeg er en rigtig god detalje, og det er altså den her høje cookbox, der er med til at gøre det. Så hvis vi lige går lidt videre og kigger på grillen her, så har jeg herovre på siden her, der har jeg det, vi kalder for en is- og marinadeboks. Og man kan bruge den her til for eksempel at have sit grilludstyr liggende i, når jeg står og griller ude ved grillen, så at jeg ikke sviner det til heroppe eller riser på det rustfri stål. Og det gør det meget nemt, når jeg er færdig med at grille.
Så kan jeg tage den her med ind og vaske den op, så der er ikke så meget, der skal tørres af ude på grillen. Derudover kan man også have det mad, man, hvis man forbereder og marinerer noget mad eller noget, inden gæsterne kommer, så kan man lægge det her i. Og det praktiske skærbræt, det her, der følger med, det kan man bruge som låg, og så have det liggende inde i køkkenet. Og når jeg så skal ud og grille, jamen, så tager jeg det bare med ud og sætter det ned i sidebordet her. Det er ret praktisk. På den anden side herover, der har jeg vores sizzlezone. Og der har jeg mulighed for at hæve den op. Det anbefaler Napoleon, man gør, når man griller på den. Min erfaring er dog, at det er en god idé at have den hernede. Det sizzlezone, den kan, det er, at den bliver mellem 800 og 900 grader varm. Det her, det bliver ildrødt og helt rødglødende. Når så jeg lægger noget kød på, en ribeye eller en eller anden bøf med noget fedtmarmorering, lægger den her på, og fedtet det begynder at smelte, så drypper der fedt ned, så kommer der opflamning, og det giver en utrolig lækker smag, og det er ligesom med til at forsegle kødet, så I får den her rigtig lækre grilloverflade. Jeg kan også lave de flotteste grillstreger herpå. Det fedt, der måtte løbe ved siden af, det ender i en drypbakke nedenunder, som man lige kan tage ud, tage ind i køkkenet og lige vasken af. Det behøver man ikke gøre hver gang. Men man kan også bruge sizzlezonen her som et traditionelt sideblus, hvor at man har sin gryde herpå, eller sin wok. Den er lidt vindfølsom, så lad være opmærksom på, hvor man placerer grillen henne. På en blæsværsdag kan det godt være lidt svært at bruge den. Sizzlezonen er også en fordel, hvis man kun skal lave 4 bøffer for eksempel. Så er jeg fri for at starte hele grillen op, så kan jeg bare starte op her og grille min ribeye for eksempel. Hvis jeg kigger ned i skabet, så har jeg selvfølgelig her i den ene skabsdør, der har jeg mulighed for, jeg har en ølåbner. Her kan man lige knappe øl op, og kapslen falder hernede i bøtten. Så kan man stå herude og grille med kammeraterne. Jeg har mulighed her for at hænge en karklud eller et viskestykke osv. Jeg har selvfølgelig nogle praktiske hylder herinde, sådan at jeg kan have mit grillgrej liggende herinde, når jeg ikke bruger grillen. Jeg har mulighed for at opbevare min gasflaske herinde. Vi anbefaler ikke, at man har gasflasken stående herinde, når man griller. Hvis man får en lækage på regulator, på slange eller et eller andet, man er uopmærksom på, og der kommer en sivning op i grillen, så kan det have katastrofale følger. Så det er mange års erfaring, der siger, lad flasken stå herinde, når du ikke bruger grillen, og ellers placer den udenfor. Og så har jeg selvfølgelig mit soft close. Lækkert. Hvis den her grill kunne være noget for dig, og du gerne vil læse lidt mere omkring den, og også omkring vedligeholdelse af grillen, så prøv at kigge på linket lige her nedenunder, der bliver du guidet ind på vores hjemmeside. Der vil du kunne læse noget mere omkring grillen, og du vil også kan finde en forhandler lige i nærheden af, hvor du bor. Så jeg håber, det har fanget din opmærksomhed, og rigtig god fornøjelse.